Så. Velkommen til den her episode af Skywars med Victor. I believe we can touch the sky. Hvad er det med den mikro? Ja. Nej, I believe I can fly. Ja. Får du startet en bane, Viggo? Jamen, så er det bare lige vagt. Ja, det er fint. Og vi trykker. Okay. Ja, så er det nede. Nej, jeg har trykt solo. Nå, så tager vi lige en solo her til at starte. Så bare sjov. Bare at sige, at vi ikke skal til at trykke shit. Det er vi lige opgaven. Hvad? Ja. Ja, lige over. Ja, jeg synes også, jeg kunne se, der er langt væk. You tell you all, I tell you all about it. I'll see you again. See you again. Ooh. No, this is not real. I'm dying to a beginner. Nå, Victor er død, kan jeg høre. Åh, tis. Lort. Nå, jeg døde også, desværre. Vi skal også lige starte op. Det siger, at man ikke var teamfight, men det ved jeg, der bare med ikke gør. Det ved jeg ikke, at vi gør. Nej, Viggo, skal vi tage team bagefter? Ja. Okay. Ej, cheat codes. Døde du? Ja, du er sådan en cheater. Det er derfor, vi skal bruge, team. Det går meget bedre, synes jeg. Hvad er du? Du vil skud efter. Just prank, bro. Jeg vil tage det der nedenunder min. Er der også nedenunder sådan en kiste? Ja. Wow. Der er 2 nedenunder. Nå ja. Nå, jeg døde. Der står 0 liv. Fandme også Der tæt er kamp. nogle gange, hvor der står 0 liv. Det synes bare lige er rimelig rent. Ja, så hellere skrive 1 liv, selvom vi kun har et halvt liv tilbage. Det var jo folk, der fatter det. Jeg synes bare, man må gå selvmord, hvis det lige står 0 liv. Så er det jo sjovt for andre. Ja, så tænker man jo, hey, han er sgu død. Og så kan man ikke finde ud af, om det er over det, at vi synes, at så er der noget, vi synes. Ja, I behøver ikke tage det som et diss til jer, der synes, det er fint nok, at det står der. Men vi synes, at vi synes, de godt kunne beskrive det lidt bedre. Men jeg er over til dig nu. Gør du? Ja, du er på vej. Er du ved at slås? Nej. Jeg står med en snibbold i hånden. Jo, jeg har jo det her svær. Står du på din løg? Nej. Det er Viggo. Okay, jeg har fundet Viggo. Men jeg har desværre ikke nogen jetplane. Det er faktisk lidt ærgerligt. Tak. Wow! Og ærgerligt. Han er så cheater. Ja, han har rimelig godt gear og... Han er cheater. Det var ikke svært at se. Han har i hvert fald brugt penge på det her spil. Jeg vil. Viggo, du fik ikke sat til team jo. Nå lige meget, vi står på sådan noget, det er sgu det samme. Solo, det er fint nok for os. Solo, det kan vi gøre dårligt, kan vi? Jo, det er fedest, når vi starter på sådan en anden. Skal vi bare spille solo med det? Jo, det kan vi godt have til at starte med i hvert fald. Ikke det, så det er spille noget andet. Ikke this, men ikke noget væk til at skifte. Ja, så bliver det her en video, hvor vi kun kører solo.
ligger. Nå, ham ved siden af mig, han har skrevet, så... Jeg bygger også dig, Viggo. Jeg skynder mig. Sådan der. Hvor er du? Hvor er du henne, Viggo? Han er sikker, ham der. Victor, kom lige her. Ham ikke spise mig. Nå. Du kunne altså få regeneration. What? Jeg døde bare med at lande på min ø. Jeg dræbte ham. Det var ting, jeg havde bokset. De er bokset af de her sko. Skal jeg tage dem, ikke? Jeg har taget dem. Det er det bedste for mig. Det ved jeg godt. Jeg fik også bue. Ja, det har jeg også. Power 3. Det er fandme fint. Man kan man så nogen gå meget fremad. Og det kæmper. De tre er ved siden af hinanden, den der kæmper. Lol. En af dem, han er næsten what the... Wow. Det var dårligt hold. Det må jeg om. Det var min egen fejl. Faldt. Jeg ved det. Det der med, at man godt kan hoppe, men så får jeg bare gjort det ordentligt. Det her med godt, at man godt kan hoppe, men det er kun, du skal tro. Stod i. Ja, har jeg hørt. Jeg kan se dig. Vi står sådan nogenlunde skår over for hinanden. Ja, det er jo ikke godt. Ej, jeg døde. Hvordan fanden med ham? Nå, enchanted Inax. Skal også... Nå, han faldt. Sørgeligt. Der var endnu en, der faldt. Men så kan jeg kan hjælpe Victor herfra. Og jeg kan lige så meget som at Victor han er i gang med han... What the fuck? Nå. Nå, enchanted de er desværre, Viggo. Bitch. Desværre. Du er dødt for det. Ja. Vi kan ikke folk der knælder. Prøv lige at tage den her. Ja. Yeah. Så tror jeg, vi kan prøve en mega. Skal vi prøve den? Ja, det er fint. Vi får godt næsten aldrig nogle ting, som jeg skal sige. Du skal jo pisse heldig bare for at få et par diasvær. Ja, men Ej, vi ikke prøvede det. ja. Vi fik nada. Jeg har helt fuld dirgear. Det har jeg ikke. Jeg er fuld 10. Kan jeg få ham? Nej, det kan jeg ikke. Fordi han er lidt lidt lavet for speedy. Oh, that's such a bitch. Oh, jeg ruller snart. Hvis vi ikke ved Victor! Ja. Jeg var i gang med en. Nej, jeg tror du er død. Nej, hvad laver jeg? Nå, fuld dirgear. Det gik tabt. Ej, det må undskyld mig. Nå. Jeg har kraften, undskyld. Fanden, nå, jeg har allerede dirhjelm. Jeg føler mig som en stupid lille mand. Det er fint nok. Okay, det går faktisk rimelig. Det går sgu fint det der. Victor fik den der, hvor man får sådan en frøhoved med. Oui. Ja, jeg er ikke død, Victor. Hvad fanden det der? Det var det der. Ups. Bare en sikkerhed. Ja. Du
Forskel til det med kode, halløj. Det glæder mig faktisk til. Cool. Jeg ved ikke, hvad jeg skal have min computer med. Nej, det tør jeg ikke. Det går meget dårligt for mig, synes jeg. Du... Jeg får sgu aldrig trykke på den knap, når jeg skal til at ud og bygge. Det sidder jeg ligesom mål, at jeg skal have gjort. Victor, vi står over for hinanden. Ja, det ved jeg. Vi står for hinanden en gang til. Det kan godt være, at jeg bliver lidt sur, men du kan så køre det med. When I see you again. Jeg ved ikke, hvad han havde tænkt sig, men han havde tænkt sig, hvad han ville gøre. Stop! Der er allerede en, der har bygget godt ind. Eller han bygger Ej, bare men for helvede også, mand! Du dør ikke. Du er god. Jeg er god. Ja, så vent til jeg skal til ud og bygge. Mhm. Det skulle ikke undre mig. Hallo, hvad spiller I på? Jeg vil gerne lægge et link i beskrivelsen, hvad I spiller på. PS4 eller Xbox One. Sådan der fik jeg sgu ham. Bare jeg og Mikkel, vi kan bedst lide PS4. Ja. Men jeg overvejer stadig ikke at skifte til en Xbox One. Jeg ved det ikke, men Xbox One, det er jo Xbox, det var det første, jeg fik. Jeg var pisse så glad for det, indtil du står og sagde, vi køber en PlayStation 3. Nå, så begynder jeg at elske PlayStation. Det kunne ikke lade være. Men ham der, han er fuld enig, så du kommer nok ikke til at vinde. Ej, det gør jeg fandme ikke. For jeg skal sige, noget af det er en charmdate. Jeg skal lige hilse og sige, at jeg ramte lige på kanten til at nå det. Ej, nu stopper du kraft ned med Mikkel. Du kender mig, Victor. Så er vi derovre ved den liste. Men for satan, de var det. Det er sgu da Rex YD. Han er YD. Han er ud. Han er ud. Jeg skal ikke rigtig bruge så meget af det her. Men så er jeg sgu det meste af det alligevel. Hvad, Victor? Hvis man har 2 diahjelme, kan man så egentlig godt smide dem sammen? Jamen, der sker ikke noget. Sker der ikke noget? Nej, udover de bliver repareret. Jeg døde sgu. Blev angrebet som det første. Ej, nu stopper du kraft. Fuck, så er det svært. Det er kraft nede med langt det der. Det var sgu også ærgerligt, det der. Det var vildt, vi kiggede på det. Jamen, det kniber. Hvad står du lige til midten, Victor? Hvad? Står du i midten af de 3 øer der? Nej. Nå, det gør jeg. Det skulle vi faktisk... Jeg føler mig altid som en chapper. Det er en rigtig hård chapper. En virkelig stor chapper. Chapper the toilet, chap. Chap, chap. Jab, jab, det jab, jab, jab. Jab, jab. Chapper the toilet. Chapper the toilet. Om man har brugt pil, det er sgu ikke for godt. Ved du hvad, dreng? Jeg tror sgu, jeg har lagt mig ud med den forkert fyr. All I want for Christmas is you. Skal jeg komme over til dig, Mikkel? Ved du hvad, jeg fik sgu lige en, Viggo. Det er fandme fint, det der. Det er lækker. Mikkel, hvor er du? På min ø. Hej, Victor. Kom vi går tilbage. Er du guld? Hvad? Er du guld? Ja, det er fint. Har du givet til mig? Tak. Jeg har også ventet på det. Her. For mig er det Pokéball. Pokéball. Fed. Og jeg... Okay, vi kunne godt den her gang. Har du tjekket kisterne?
Nej. De skal nice, dem her. Okay. Jeg føler... Og du får op nu med mig. Satan først, mand. Lortet. Fucking mig, mand. De fucker altid, når jeg går op. Er du død? Nej. Dør du? Ja, det regner der med, fordi ham er altså sådan rimelig hurtig til at slå. Jeg starter bare ny. Det er fandme fint. Viser dig, hvornår du begynder den der mega. Ej, jeg vil lige tilbage nu. Jamen, vi kan godt tage den her, det er fint. Nej, jeg tror ikke på tilbage. Nej, men jeg kan godt lide den her bane. Hvad? Jeg kan godt lide banen. Jeg starter ikke nu. Nå. Jeg sagde altså lige, at jeg godt kunne lide den bane, vi var gået i gang med. Nå, det ved jeg ikke. Så det her det er så sådan det ser ud, når man laver mega. Og det er en det giver faktisk mange mening. Det er en mega stor bane, der kan være 100 herinde. Ah, wow, der er kun 47. Hvad? Jeg havde bare mega. For jeg får ikke ski. Jeg har et kill herinde på, og så har jeg en win. Det er ikke nemt herinde på. Det er ligesom noget med det. Jeg får pisse meget ind på mega. Får du meget ind på mega, Viggo? Nej, det gør jeg nemlig ikke. Hvad er der en, der kender? Hvad? Der er en eller anden, han står og kiggede på mig. Kender du altså? Nej. 1V. Jeg tror, han hed 1VS eller sådan noget. Måske ham der er den anden abonnenter, eller ham der er min ser hos video. Det kan være, jeg lige kan finde ham. Jeg ved, om du skal skrive om server hver gang, at de skal gå og tjekke den der kanal ud. Og det ville fandme være dejligt at kunne finde ham. Og så drengeren og pigeren. Jeg starter bare med at løbe ned det her øl, det kan jeg godt sige det. Så vi skulle gå i gang. Men you team 5. Der er 20 teams tilbage. Så I kan se, at jeg ikke ligefrem den bedste vis, har jeg fået blå pil til dig. Det havde jeg. Det er lidt charmet. Det er vi 2 om her. Kom. Håber jeg. Har du gisler? Ja. Hvem skulle du op igen til med? Der var en anden, der ikke havde opdaget den der kiste op, mand. Eller den herinde. Jeg fik lige 2 ekstra kister. Med iron sko og chestplate. Shit, man, der er nogen, der bygger over til os. Dø, mand. Ja, du fik en i. Var det dig? Nej. Tis. Det var ikke mig. Nå, det var bare dig. Bare en omgang dig. Vi faktisk, ja, altså, jeg synes det går nogle gange, så går det bare mega dårligt med at få ramt dem, og andre gange så går det fucking godt med at få ramt dem. Hvad fanden, der er en anden, der skyder med ild. Så det er lidt irriterende, synes jeg. Altså Victor, er vi det sidste tilbage på forsøg. De andre, de er bygget ind til midten. Ja, det ved jeg. Men vi holder bare lige stand lige her. So close. Ja. Ja. Og lige med det fjæst. Og tæt på, tæt på. What the fuck? Der er en med fuld egengear, eller hvad? Hov. Er en af vores derovre, eller hvad? Ja. Nå? Følg ikke, jeg har en. Tjek lige, om der ikke er noget at bygge med.
er der ikke. Viggo, skal vi så ikke bare gå ind til midten, eller hvad? Eller bliver vi herude? Så det var det. Og der! Enchanted Diasvær. Ja, du fik fuld dirgi, det lader jeg mærke til. Og fed. Jeg har næsten fuld dirgi. Jeg er blevet over, så er jeg løbet heldigvis. Kom ind. Hvad? Stop. Han har været nede. Og grunden til, at vi kan løbe så hurtigt, det er faktisk, fordi vi har taget en hyper potion. Enchanted Diasko, Viggo. Jamen, jeg har en Enchanted skok. Nå, så får du lige det her. Havde du det? Ja. Så er jeg også 2 Enchanted Diasko. Kom. Ja, vi tror faktisk, at vores hold det gør det den her gang. Altså venner. Vi skal over langt, For satan, mand. Man dør sgu rimelig hurtigt. Men heldigvis er jeg ikke død nu. Vi er efter ham, der er vi ikke. De fik ham. Enchanted Diasko til dig, Viggo. Viggo, hvor er henne? Jeg lægger lige en masse af mine ting op i kisterne her. Jeg gør. Men vi gør nu også lidt. Jeg fik en power og et boom. Ikke. Nej, shit. Det kommer til at godt på. Der er 10 minutter tilbage. Victor, jeg har fundet 2 herovre. Hvor er du? Jeg står... Victor, kom her. De er derinde. De er i gang med at angribe os. Kisterne, de er blevet refuel. Ja, der siger jeg lige taget golden. Jeg har taget Enchanted Chestplate. Og Enchanted burpiler eller sådan noget. Jeg har Enchanted Chestplate til dig. Okay. Så giver jeg lige til en eller anden for timen. Og der ligger også Enchanted Chestplate og burpil der. Det kan vi sagtens bruge. Ja, vi vandt, Viggo! Tak, vi dræbte den sidste. Fed, Viggo. Nå, var det dig, der gik dernede? Jeg gik bare ned på græn 2. Vi er nummer 2 med US, mates. Skal vi bare over videoen? Ved du hvad? Så tror jeg faktisk, vi gør. Kom, Viggo, vi går hen til det startstedet. Lægger nok en hel dag fra jer lige nu. Hvad er vi med? Der, hvor vi plejer at starte videoerne. Nå, lobbyen. Jeg er lobby 9, ligesom dig, regner jeg med. Lobby 9? Ja, lobby 9. Den er jeg i. Viggo! Klar. Okay, der står lige en der. Okay, tak fordi I gider så med, og håber I gider smide et like og subscribe os. Og er der også noget, vi gerne vil sige, Viggo? Nej. Nå, håber I ser med i næste episode. Ses.